krudt på vej, og det kommer lige her, fordi jeg er så sej. Faktisk ikke derfor. What? Den der er faldet ud. Ja. Den der er hvide der. What the fuck? Kom. Kom, vi skal fyre af. Skal vi ikke gøre det om? Skal vi ikke? Vi skal om for. Som I kan se, er vi ved at blive angrebet. Som I kan se, er vi ved at blive angrebet af tyskerne. Vi brænder bilen af. Hvad med græsset så begynder at brænde? Beautiful. Jeg skal tisse på det, imens jeg kan. I kan tisse på det, imens jeg kan stå og kigge på. Yes! Den er brugt. Den er brugt. Ej! En pakke knaldperler. Fuck.